Goddag og velkommen til vores Maslows behovspyramide. Nede i bunden har vi et fysisk behov, og det er at spise mæt og sove trygt og få varme. Her har vi så valgt at tage en seng, sandwich og en glas vand. Og de tre synes vi er det vigtigste punkt for at overleve. Det næste punkt er sikkerhedsbehov. Det er at have sikkerhed og at have beskyttelse. Og her har vi så valgt et eksempel som at bygge et hus og en menneske, der kan føle sig tryg i et hus og sikkert, så han ikke behøver at bekymre sig om noget. Og det næste punkt er socialt behov, og det er at være i et fællesskab og at have gruppetilhør. Og her har vi så for eksempel taget nogle forskellige mennesker, der er sat sammen som en gruppe, og det er forskellige mennesker, som er kineser, sorte og hvide mennesker. Og det er så et symbol på, at det er fællesskab, og de vil lave noget sammen. Gruppearbejde. Det næste er præstationsbehov, og det er at have status og at værne om sin egen identitet og at få anerkendelse for det, man har gjort. Og her har så taget et eksempel af en jæger, der jager, og han gerne vil bevise over sine venner, at han er et jæger i virkeligheden. Og det har han så gjort ved at dræbe nogle dyr og hænge deres hoveder op som en triumf. Så når vennerne kommer på besøg, kan han præsentere dyrene og sige, at han er jæger, og det ikke er sjovt at lave. Det næste punkt er selvrealiseringsbehov, og det er at sætte sig i mål, at udvikle sig kreativt og eksperimentere. Og det her har vi så for eksempel taget kampsport. Man kan udvikle sig mere fysisk, man kan blive bedre, og det kan man også ved at male, være kreativ, male, så man bliver bedre til at male og andre ting. Og så har vi også eksperimenteret noget fysik, noget kemi-agtigt, noget kemikalier og noget forskelligt noget. Man kan blive klogere på nogle ting og sådan noget. Man kan altid udvikle sig. Det er jo så vores behovspyramide, lavet af Jakan og Jesper. Tak for det.